Dig, vi står og kigger på, når du arbejder? Nej, nej. Nå. Jeg kan gøre det her i zonen. Ja. Okay, så det er sådan til næste. Men nu så næsen, der er projektet nu her. Og hvad bliver så det næste? Bliver så næsen på det andet kranie, eller går ja, jeg tror, til? Vi prøver i dag at få lavet næserne på dem begge to. Ja. Fordi det er sådan det meste, så også fordi det, så når næsen først er kommet rigtig i gang, ja. Så er børn i endnu højere grad selvkørende. Okay. Og det passer med, at jeg render rundt her den første uge af året, og selvfølgelig. Ja, det er sgu rigtigt. Så jeg ligger og retter frem og tilbage. Ja.